Hej, jeg hedder Palle Bo. Inden dagens telefonjoke vil jeg lige give dig en smagsprøve på en anden podcast, jeg laver. Den hedder Radio Vagabond og er reportager fra rundt omkring i verden. Du kunne for eksempel lytte til episode 33 fra Hongkong. Mens jeg var der, var byen hærget af voldsomme demonstrationer på grund af indblanding fra den kinesiske regering. Kom med, når jeg besøger en masse hemmelige lokale steder med min Airbnb-vært og får set både skyskrabere, smuk natur og bjerglandskaber. I have to say I was surprised to see that Hong Kong also offers nature, mountains and beaches and not just skyscrapers in a busy street life. We're on the way to the beach, but first we arrive to an area with some cliffs. This is Andre's secret area. Not many tourists find their way here. So Andre, now we're at the beach and no, we're not at the beach. Now we're cliffhangers. This is still a cliffhanger. No, now we're on some cliffs. Now we're on cliffs facing the open ocean and a great place for a picnic. Just don't tell the audience where exactly this is located. No, we won't tell exactly where it is because it's like a secret hiding spot. And this is also Hong Kong. I wasn't expecting this. Well, Hong Kong actually has 70% of the land that cannot be built on, which is either natural or even parks that are, natural reserve. People do not know that when they just see the skyscrapers and everything. Yeah, they think Hong Kong, and they see a skyline, but it's so much more. Hvis du vil høre det hele, så er det meget nemt. Bare søg efter Radio Vagabond lige her, hvor du lytter lige nu, eller på radiovagabond.dk. Og så til dagens klassiske telefonjoke. God fornøjelse. Ja, det er Ole. Ja, goddag. Mit navn er Peter Fransen. Jeg ringer fra Tele Danmark. Jeg sidder og er i gang med at ringe rundt til en del i dit område. Ja. Fordi der er nogle af dine naboer, som har oplevet problemer med forbindelsen. Ja. Har du været ved at grave i den have? Jeg kan sige så meget, at jeg lige har fyldt af at kunne lave mit kabel. Ja. Okay. Hvad var der galt der? Jeg ringede, det er 14 år siden, jeg hakket kablet over. At du hakket kablet over? Ja, men det er kun ind til mig selv. Det kan meget nemt være det, der er skyld i det hele. Men nu er det i hvert fald på lavet. Ja, hos dig. Jeg har ikke fået noget besked om, at vi har haft nogle folk ude ved dig omkring det her. Fordi det er jo oplagt, at det er det, der er sket. Nå. Fordi den kan sende nogle impulser til alle de andre i området, for de kører på den samme central. Jo. Kan det godt være, at det er inde i haven, eller hvad? Hvad siger du? Kan det godt være, at det er bare den, der går ind til mit hus? Ja, sagtens. Nå. Hvorfor fik du ikke professionelle til at grave for dig, der vidste, hvad de har med at gøre? For at lægge plantestikken ned i det på, så jeg vil ikke have professionel til. Altså, jeg har regnet sgu med noget mere end spadestik ned i jorden, altså. For at sætte sådan nogle plantestikken ned, og det er ikke ret mange, ja. Meget langt her kravene, ikke? Ja, ja. Ole, lad os skæne til benet, fordi det handler om, det er, at vi har haft 12 mand til at arbejde på det her mysterium i nu en uges tid. Ja. Og jeg kan sige allerede nu, at det her det bliver en dyr fornøjelse for dig. For mig? Ja. Jeg har slet ikke overblik over, hvor mange mandetimer vi har brugt på det her problem, fordi du er et skøvl med en skål. Nå. Så det jamen, uheldigt. Jeg har sørget for, at dagen efter, der var de ude at lave det. Du hakker på måde at få i jorden, så der klart, det går galt. Hakker på måde at få? Ja, så der klart, du hakker kabler over. Jeg har sgu hakket på måde at få, du. Ja, men du kan godt begynde at overveje, hvordan du realiserer nogle penge, fordi det her det bliver rasende dyrt for dig. Det kan jeg sige allerede nu. Ja, det kommer du til. Det kan jeg godt sige. Det kan jeg godt sige, at det bliver rasende dyrt for dig, det her. Tror man, hvad? Nu er kablen, skal så ikke ligge lidt længere ned i jorden end 30 cm? Nej, det er nok. Er det nok? Det er nok. 12 tommer. 12 tommer? Det er omkring 30 cm, du. Men så må jeg gerne komme ud og måle, hvor langt det ligger ned i mit, så. Hele vejen skal formentlig graves op. Fordi mit kabel er ind til mit hus. Altså allerede nu, der har vi nogle folk, jeg ved ikke, om du har set dem henne på hjørnet af Jyllandsgade og Højholtvej. Nej, der er de begyndt at grave. Der har jeg ikke set. Og det, kan du gå hen og hilse dem og sige, det er mig, der har sat jer i arbejde. Er I ikke glade for mig? Ja, det vil jeg da ikke sige. Det vil jeg nok overveje at gøre, fordi du er skyldig, at de får deres løn. Det er dig, der betaler deres løn. Jeg har ikke nogen røde ører. Så må du realisere det på den ene eller anden måde. Det er sådan set ikke min hovedpine. Og du kan gå ind og sige 100%, det er min skyld. Ja, der er ikke andre skøvler, der har været ude og grave derude. Det siger man ikke. Det er derfor... Jeg sørger for, at jeg har brugt orden hurtigst muligt, fordi jeg troede, jeg var stolt af, at jeg har kablet over dig. Jamen, kan det er jeg ikke stolt af. Jeg skylder mig at sørge for at ringe ind og sørge for at sige, at jeg har været så uheldig at have kablet over. Jamen, kære ven, kan du ikke holde dine små kontorfinger væk fra en skovl, så hvis ikke du kan finde ud af det? Ja, altså ikke kontormand.
Det er jeg overhovedet ikke. Nej, men er du villig til at betale for det her? Nej. Det er du ikke? Nej. Så kan du høre fra vores advokat. Han hedder Michael Jensen. Ja. Han bor i Forop. Du kender ham godt. Mit navn er Palle Bo. Det her er din telefonjoke. Åh, for helvede. Øj. For sat, når jeg lige har slået ihjel, mand. Jeg er altså for natarbejde alt muligt. Det er lige så, jeg siger dig. Det kan jeg godt sige dig. Ej, det var ikke godt. Ej, jeg skal fandme med at have nogle slag, mand. Det var dagens telefonjoke, sponsoreret af Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, hvor du kan finde de skarpeste priser på et sted at overnatte. Den søger en række af de store hotelsøgesider i én enkelt søgning. Hotels25.dk garanterer den bedste pris. Jeg hedder Palle Bo. Der er en ny klassisk telefonjoke i morgen. Vi ses.